Det er næ... Det er næsten helt tydeligt. Det må være en lille streg hen over hovedet eller ryggen, der ligger der i hendes mave. Jeg er i gang med at give mail om. Værsgo. Værsgo. Og... Værsgo. Og så... Skægt at se. Jeg lige stikker sådan en lille... Fis ud. Fordi så ramte du rigtigt, når jeg giver dig den. Tabte du en nu? Nej. Skal du også have en nu? Ja. Sko. Ja. Sko.